Okay, det var ikke så fedt. Så 2 sekunder. Jeg prøver at stå op. Det gør du bare. Du ramte ikke træet i en spasser. Jeg prøver. Nej, tak. Så prøver jeg sgu igen. Du skal for helvede ramme det træ der. Du skal ramme det træ der. Fik du det? Ja. Optager du stadig? Ja. For helvede. Gør så ikke, Simon. Okay, hvad skal jeg prøve nu?